Er du et brand, der er nyere eller mindre, men samtidig gerne vil have de her lookbooks og kampagnebilleder og content til SoMe, som bare har det her smukke solskin, palmetræer og internationale look? Det forstår jeg godt. Du har måske også endda undersøgt, hvad det koster. Det har jeg. Det er vildt dyrt. Hvis du skal flyve et helt hold afsted til udlandet, skal du hurtigt af med over 60, mellem 60 og 150.000. Det er ret mange penge. Men det behøver du slet ikke. Det er her, jeg kommer ind i billedet. Jeg kan nemlig give dig de her smukke, smukke kampagnebilleder på budget. For jeg tager dine produkter med. Vi finder sammen en model lokalt, som svarer til det, du ligesom havde forestillet dig, at dine produkter skulle sætte sammen med. Vi finder ud af, hvilke af de smukkeste locations, vi skal bruge. Og så tager jeg simpelthen ud og skyder kampagnen på budget. Det er ikke gratis. Det er der ikke noget, der er. Men du kan læse meget mere i teksten her omkring, hvad du får for pengene, og så kan vi sammen finde ud af det budget, der passer til dig, og hvad du skal bruge. Så tøv ikke med at kontakte mig, og du kan læse meget mere i teksten.